Ja, nu skal vi fyre i, eller vi skal se, at vi skal fyre i et manuelt halvfyr. Det er et Faust type 125, årgang 2003. Og det første, vi skal gøre, det er, at vi skal ind og kigge, om temperaturen er lav. Dernæst så inspicerer vi lige ovnkammeret, om ilden er gået ud. Og hvis den er gået ud, og der er plads til, at der kan komme en halvbal i, så henter vi en halvbal og smider den ind i. Men lad os gå i gang.